Nå, Greta Hans, godt at se jer. Jamen, hvis I kan starte med at fortælle lidt om, hvordan det gik med den her øvelse, om I fik lavet den her sexfantasi-øvelse. Ja, men vi skulle jo prøve lidt her sidst med nogle fantasier i soveværelset, og den øvelse synes jeg faktisk gik rigtig fint. Og Hans, han havde en idé til noget, jeg ved ikke, om du vil prøve selv at fortælle til Cirkel. Ja. Hvad var det var? Det der i soveværelset med det der, du gerne vil prøve. Nu husker det? Nej, det der med æblekagen. Ja. Vil du fortælle om det til Cirkel, eller? Jeg synes, det gik rigtig fint. Men det er jo egentlig gået, som det plejer lidt med Hans og jeg siden sidst. Så jeg tror også, vi har brug for lidt andre råd, end bare sådan vores fantasier i soveværelset og sådan, fordi nu har vi prøvet det, og det gik fint. Så hvis du har nogle andre råd til os. Jo, det kan du tro. Jamen, jeg tænkte faktisk på, at I kunne lave sådan en 3 ting, jeg værdsætter ved den anden øvelse. Jo, hvis vi starter med dig, Hans, så starter du med at sige 3 ting, som du værdsætter ved Greta. Ja. Altså nu, eller hvad? Ja, Hans. Ja, nu. Jamen... Hans, det kunne for eksempel være sådan, hvis der er noget, som Grete hun hjælper dig med, eller noget Grete er særlig god til, eller et eller andet, noget hun gør for dig. Du laver sådan nogle gode marmelade, synes jeg. Ja, den er du vild med, Hans, ja. Så Hans, nu kommer jeg snart med min hjemmelavede marmelade til dig. Den er du jo så glad for. Så. Nu kommer den. Så. Meget god marmelade. Hjemmelavede marmelade. Det lyder bare så dejligt. Ja. Ja. Nej, så er det nummer 2 nu, Hans. Hvad mere? Venter i spænding, Hans. Jamen, du er altid god til at hjælpe mig med at få klippet de tårnegl der. Ja, det er rigtigt. Jeg ved, Hans, han har også sådan nogle litorner og noget neglesvamp og sådan noget, og det hjælper jeg altid flittigt med. Hvad så med den sidste 3. ting? Ja, nu ved jeg snart ikke mere, Grete. Må man sige pas? Nej, Hans, det må du altså ikke. Altså, da Cirkel siger 3 ting, så er det 3 ting, ikke Cirkel. Altså, så kan man ikke bare sige pas. Altså, nej, Hans. Altså, pas, det er noget, vi bruger over grænsen, ikke her hos Cirkel. Jamen, det er også dejligt, når du hjælper mig med de kryds og tværs der. Ja, men Der er ikke så kærligt jo, for det passer jo med de første kæreste på månen, det kan du da se der. Altså, det der TV2-bandet. Ja, det er så god til. Ja, det hygger vi også med, ja. Dejligt. Okay, og så tager vi dig, Grete. Jo, men jeg værdsætter jo, når han simpelthen fikser toilettet, efter han har stoppet det. Det er rigtig rart, fordi det er jo ellers sådan en ugentlig ting, der ligesom sker hjemme hos os. Og Hans, det er altså, du er tit ude på det toilet der og fikse det, ikke? Ja, men så Hans, han er også blevet rigtig god til lige at sprøjte med lidt sådan parfume bagefter, sådan, og åbne vinduet, og den får bare ikke for lidt derude. Det er simpelthen, der er Hans bare blevet rigtig god. Altså i starten, der kunne han knap nok finde ud af at skylle ud og sådan,
og brug af toiletbørsten. Så det sætter jeg rigtig stor pris på. Det værdsætter jeg ved Hans. Ja. Ja, og så nummer 2 ting, som jeg også værdsætter rigtig meget ved Hans, det er, når han sådan er ude at handle, og sådan, og jeg siger ellers til Hans, kun køb det, der er på listen, Hans, og så kunne han godt finde på sådan at købe sådan en Faxi Kondi Free til mig en gang imellem, og altså jeg går meget op i, at det kun er det på listen, men sådan en Faxi Kondi Free, det kan jeg ikke stå for, vel Hans? Nej, der kender du mig altså, Hans, ja. Så det var nummer 2 ting. Nå, det er dejligt. Og så den tredje og sidste ting, det er jo, når der kommer sådan lidt musik i den, med lidt gang i den inde på fjernsynet. Og så han er jo gammel danser, og så kan jeg simpelthen ikke, når han sådan begynder sådan at ryste hofterne, så kan jeg simpelthen ikke stå for ham. Det synes jeg altså er svært. Og det er ligesom om, at jeg blev helt nyforelsket i ham igen, til, ligesom da jeg så ham første gang til det halvbal der, ja. Så det må være nummer 3 ting. Det har jeg svært ved at stå for, Hans. Ja, bare jeg tænker på. Ja. Simpelthen så dejligt. Ja. Ja, bare jeg tænker på det nu, så kan jeg godt mærke det. Så bliver jeg helt nyforelsket, ja. Tusind tak. Det synes jeg simpelthen gik så godt. Så kunne jeg godt tænke mig, at nu når I går hjem, at I husker at dyrke de her ting. Og husker at sige til hinanden, at I værdsætter de her ting med hinanden. Husk at sige tak, og husk at sige, at det virkelig bliver værdsat. Og så husk at gøre de ting for hinanden, som I ved, den anden værdsætter. Ja, det synes jeg, der lyder som en rigtig god idé. Det tror jeg, vi vil gå hjem og gøre, ikke Hans? Ja. Tak for i dag, siger Egil. Jeg siger tak for i dag, Hans. Tak for i dag. Det er godt.